Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan bestemme den mindste afstand mellem et punkt og en linje. Og til det formål, der skal vi se på punktet givet ved P0 og en linje, der er givet ved et punkt P1 og en retningsvektor, der fortæller os, i hvilken retning peger eller bevæger linjen sig. Så hvis vi prøver at lave en tegning, så har vi en linje her, hvor vi har et koordinat ud til den her P1. Og så har vi en anden vektor. Prøv lige at tegne den med. Tag den lige med grønt, fordi så bliver den lettere at se på her. Og med retningsvektoren V. Og så skal vi se, hvad vi skal have bestemt afstanden fra et punkt, der hedder P0, ind til den her linje. Og hvis vi prøver at tegne lidt ind på det her, så har vi en vektor, der ligger fra P1 over til P0. Og den afstand, vi er interesseret i, det er den herop, som man kan overbevise sig selv om, at den skal være vinkelret på linjen. Fordi hvis ikke den er vinkelret, hvis den for eksempel går herud til, så kan vi gøre afstanden kortere ved at skubbe det her punkt lidt tættere på her. Så det punkt, vi får fat i herop, det er det, vi kalder for P2, og sådan et støttepunkt, vi bruger undervejs. Så udfordringen er nu, at vi ved ikke, i hvilken retning vi skal gå fra P1 ud til P0, for at vi kan lave den her størrelse, altså for at projicere ind på i den rigtige retning. Så vi skal finde på en anden måde at finde ud af, hvad er det for en retning, vi skal gå ud i. Og til det formål kan vi bruge et krydsprodukt ved at se på krydsproduktet mellem retningen af den her linje, altså V, og krydsproduktet så med en vektor, der går fra P1 til P0. Så hvis vi prøver at se på den her størrelse, altså vi tager V krydset med, så har vi P0 minus P1, sådan her, så vil det her give os et areal, der svarer til det her parallelogram. Jeg prøver at tegne op her. Det er en af egenskaberne ved krydsprodukt. Så det giver os arealet af den her. Og det er grundfladen. Arealet den er grundfladen gange højden. Så hvis vi kan fordele med den her grundflade, altså længden af den, så kan vi faktisk få det, vi er interesseret i. Så vi er heller ikke interesseret i fortegnet på den her, så vi kan faktisk tage numerisk værdi af det hele. Og det her, det vil så give en afstand. Mellem P0 og linjen givet ved, så havde vi så P1, tror jeg, jeg kaldte den, og V. Sådan her. Og ligesom før, lad os prøve at se, om vi kan få visualiseret det her på sådan nogenlunde brugbar måde. Så jeg har tegnet lidt forskelligt ind her. Til at starte med, der har jeg tegnet to punkter ind. P1 og P2. Som er to punkter, vi skal have en ret linje mellem. Så kan vi selvfølgelig også bestemme den her retningsvektor, der ligger mellem dem. Så hvis jeg nu siger P2 minus P1, så får jeg den her vektor. Jeg behøver ikke lige tegne den op nu. Og så det sidste, jeg skal have med herop, det er punktet P0, jeg gerne vil bestemme afstanden til, altså mellem P0 og så den her linje. Så lad os prøve at se, om vi kan få flyttet det her matematik over. Det vi skulle have fat i, det var et krydsprodukt mellem V-vektoren og vektoren fra P1 til P0, altså P0 minus P1. Det giver den her størrelse. Og så skulle jeg have, så skulle sige norm, og så finde størrelsen af den. Og så skal jeg også dele med normen på V. Og
og det skulle så gerne give mig en afstand. Prøv lige at skrive links i stedet. Okay. Det vil den så ikke helt med til. Jeg skal lige... Nå, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg beregner nu. Men vi kan i hvert fald prøve at se på krydsproduktet. Her. Mellem V og... Og så var det så P0 minus P1. Så får jeg en eller anden størrelse ud her. Og den skal jeg se, om jeg kan få sammenlignet med det andet. Se, om jeg kan få fat i en lommeregner. Det er ikke lige det, jeg ville her. Der er også nogle egenskaber herinde. Se, om jeg kan få fat i den. Det er en masse ting, jeg kan tegne. Distance og links. Nu prøver jeg bare lige at sætte noget op her. Okay, jeg kan simpelthen bare skrive distance. Fint. Så har jeg det, jeg skal bruge. Og det brokker den sig så lidt over, desværre. Så skriver jeg distance der, og så komma, og så 0,0,0. Så har jeg den længden af den her. 62, og så skal jeg se, om jeg kan få delt med distance af v, og så 0,0,0. Lidt bøvlet måde at gøre det på. Det giver os i hvert fald en afstand på 9,41. Og den afstand, jeg havde bestemt herop mellem P0 og P2. Og P2, det var så det der punkt, jeg bare havde tegnet. Det var så afstand mellem P0 og P2 hernede. Okay, det er ikke en helt skævt estimat af, hvor stor afstanden er. Men vi kan finde noget, der er mindre. Det er det, beregningen hernede har vist. Men hvis jeg nu prøver at bede GeoGebra om at finde den her afstand, så er afstanden mellem P0 og den linje, vi havde her, der havde L1. Og den giver os præcis det samme, den her 9,41, som formlen heroppe. Så på den baggrund tænker jeg, at vi har bekræftet formlen, vi har udledt heroppe, med hvordan man bestemmer afstanden mellem et punkt og en given linje.